Wow. Hvad er den næsten? Kom nu. Kom nu, fucking lortet tjørnehæk, mand. Ja, kom så. Du har næsten. Nej, kom så. Ja. Kom så. Hop. Yes. Fucking sindssygt. Wow. Godt ramt, Lasse. Klap af dig selv. Nej. Fuck, hvor er det, Lasse. Kan du lige fortælle lidt om dit forsvar? Han er ikke så fast. Nej, nu er han død. Husk at like og subscribe til den her video, hvis I gerne vil have en tur. Og del. Ja, der kommer måske en tur ud. Ja, ikke i dag. Nej. Men altså, 2 likes for en ny. Men det kan godt være, at vi laver en ny bare sådan, fordi de er både ret sjove at lave, og de er sjove at filme. Og redigere. Fordi vi har lige fået et nyt redigeringsprogram. Ja. Og det er rigtigt. Som I nok kan se på videoen, at der kommer med animationer og... Der kan måske også komme en efter det her klip. Det ved vi ikke, men snart finder vi ud af, hvordan vi får skrift, men hej! Peace! 5 likes!